Jeg vil lige starte ud med at sige tusind tak, fordi at nu har vi ramt 2.000 subscribers. Det er for sindssygt. Jeg havde slet ikke regnet med, at vi ville få så mange subscribers på så kort tid. Altså, det fandt med vildt, og det er mega fedt, at man kommer ud og arbejder for jer også. Så jeg er mega taknemmelig. Det skal I bare lige vide. Men lad os komme i gang med den her video. Halløjsa. Ja, det går meget godt med videoerne, hva'? Men velkommen til endnu en belægningsvideo her. Vi er i, hvor fanden er vi egentlig henne? Frederikssund. Vi er sådan lidt plejecenter, eller sådan noget ældrepleje noget, eller noget gøjl. Og jeg har lige været på noget spa-ophold her i går, så jeg holdt lige en mandag fri. Så endnu en gang, så får jeg ikke lov til at se starten heroppe. Men der er blevet lagt lidt priser. Og ellers så skal vi bare lægge priser i resten herinde. Og der er lidt kuvertfald, vi skal ned mod den her rest. Kuvertfald, det er sådan noget, hvor det hele falder ind mod midten-agtigt. Så det bliver meget godt. Jeg skulle meget gerne passe lige en fuge. Det ser også ud til, at det gør det. Så de har lavet det rigtigt heroppe indtil videre. Eller det ser i hvert fald ud som om, det er lavet rigtigt indtil videre. Men ja, klokken er 6:30 om morgenen, og lad os bare komme i gang med at få trukket lidt af. Han kunne finde ud af at skifte batteri. Det sidder rigtig i hvert fald. Så blev klokken 10:30, og nu er det tid til en lille bid mad. Og lillemor, hun har jo ikke lavet madpakke i dag, så den står på Lidl. Nu må vi se, om de har et eller andet udenlandsk mad af en eller anden art. Det er 9. Det der, det er noget lort. Det der, det er lidt bedre i hvert fald. Men som Mikkel siger, det er ikke... Det er ikke en god lort, men det er heller ikke den værste lort, jeg har smagt. Virkelig. Det er bare samlet noget op og byde i den. Det er virkelig ringe mad, det her. Virkelig ringe mad. Hvad var noget? Jeg bare huske at tage madpakke med, boys. Det er lillemor, der lige har været doven på en søndag. Mandag er det jo så. Nej, det kan jeg slet ikke engang. Nej. Ja. Super. Så blev klokken. Hvad blev den? 10:01. Og nu er Mikkel lige kommet tilbage. Så nu kan vi lige få en anden lægevogn. Så nu kan Palle også lægge flisen. Han er nemlig, det passer perfekt det her. Han er lige blevet færdig med at trække af. Så tidsmæssigt spiller det her bare gelendevagen. Ja, så nu får vi lagt det sidste. Og det er mega fedt, at vi bliver færdige med det i dag. Fordi så i morgen så står den bare på skæringer. Og få noget fugesand i. Og stampe. Så Mikkel han har lige været ude og købe. Vi mangler lige noget overgang til sådan en gevindudtag. Så det har han lige været ude at købe. Plus noget tinderstål til, så vi lige kan sidestykke her på siderne. Fordi det er også brandvej. Så det skal helst ikke, hvis der nu skulle ske noget en dag, og ambulancer eller et eller andet gør, skulle det helst ikke skride. Så vi sidestøber lige siderne. Sjovt nok. Kantsikring. Men det er fedt. Det er lækkert det her. Det er en god dag. Det er en god dag lige at komme tilbage på efter spa. Fedt mand. Spa. Er det gået godt i dag, Palle? Det er gået over al forventning. Jeg havde ikke troet, vi havde åbnet færdige. Det er jeg heller ikke. Vi har fået smadret 120 kvadratmeter ned i dag. Så det er bare mega fedt. Så i morgen, der står den på skæringen langs med siden der. Og hele vejen ned der. Udover det, så er der lige fugesand, stampning, lige opretning, lige tjek, at det hele bare spiller, som det skal. Nu hvor jeg har lagt sådan en stor fælde, så smed jeg lige en snor på ekstra. Lige retter det. Ja. Altså med det blotte øje, står det snor lige. Men lad os lige få en snor på for en sikkerheds skyld. Altså, vi har haft snor på alt det, vi har lagt, men lige ekstra. Vi tjekker lige morgen tidligt. Og så piller vi lige også et par rækker op herude og får trukket det af inde på den nye belægning, sådan så der ikke er et hak. Fordi den her belægning, den bugter sig lidt i bakket af. Så den skal vi lige have rettet op til det nye. Sindssygt tirsdag. Det er godt, vi har nået så meget, fordi i morgen der bliver det regnvejr.
Men det er for sent på dagen, så vi skal bare være færdige, inden regnvejret kommer. Nu tror jeg, at drengene er lige ved at pakke det sidste. Og så tror jeg lige, vi skal have en tår at drikke. Blink, blink. Og så går turen hjem af. Nøj. Jeg er træt. Jeg er i hvert fald udmattet. Vi er lige i gang med har lige pillet en enkelt række op herinde. Og så lægger vi de halve i, fordi vi tager lige op, at der ikke er fliser nok til, hvis vi bare skærer allerede nu. Jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg skal forklare det her. Så vi lægger halve i og tegner, så vi sparer nogle fliser. Bum, og lægger ud. Så det er vi lige i gang med. Vi regner med en 5 timers arbejde i dag, så burde vi være færdige her. Tænker vi. Den skal bare fart på, fordi vi skal så også lige køre hele vejen fra Frederikssund til Møn. Med trailer. Jo yeah. Sådanne. De er skåret. De skal bare lige pilles op, og så skal der lægges sådan helt i, ligesom Palle han er i gang med her. Op og ned, op og ned, op og ned. Nu skal I se her. Nu skal I se her, folkens. Det her. Sådan her ser en klinge ud, når man sliver den helt ned. Absolut intet tilbage. I kan se, der er sådan en fordybning ind i selve der, hvor man skærer. Intet diamant tilbage. Det er sådan, man bruger sit værktøj 100%. Så tror jeg lige klingen fra en anden kapsav og sætter over på vores rigtig gode kapsav, hvor I kan se, at der er masser af diamant tilbage på den. Det sker nemlig tit, at har jeg oplevet igennem med lange entreprenørliv, at man vælger at skifte klingen alt for tidligt på sådan nogle her, fordi man tror, at den er løbet tør for diamant. Men der går faktisk rigtig lang tid, før en diamantklinge den bliver slidt 100% ned. Så hold øje med det, inden I skifter den. Så Palle og jeg er færdige. Man er bare lige at fejre derude, og så er det pisseærgerligt, at det bare har væltet ned i dag. Så vi har arbejdet 5 minutter, stået stille i 5 minutter. Arbejdet 5 minutter, det har været nogle mærkelige byer, og jeg har slået lyn ud lige ned i de træer derude, så det var rigtig fedt. Så nu får vi bare lige kastet lidt sand ud over det hele, og så må det ligge. Vi kan ikke fejre noget ned i furerne, fordi har jeg så vådt. Så det må ligge og tørre, og så kommer en, der hedder Bohop, og fejrer det i på et eller andet tidspunkt. For nu skal vi bare til at få pakket den skide minilæser, så vi kan komme afsted til Møn. Det færdige resultat. Nu kan jeg ikke lige se med brænde, fordi vi er i gang med at smide grus på, men det skulle blive meget godt det her. Alt det her med et kuvertfald hen til den her rest. Og den kan sagtens følge med. Fordi vi har lige fået cirka 20 mm på 10 minutter. Og kæft, der kom vand. Ikke? Må du lige sige det igen? Jeg ved ikke, det regner slud. For jeg kan se jo totalt service ud. Vi har i hvert fald lavet lidt af candyfloss en gang imellem. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Håber I synes, det var et fedt lille projekt. Eller lille var det ikke. Det blev alligevel 150 kvadratmeter. Tusind tak, fordi I har set med. Gå ned og kommenter 2000. Lillemor, hun kigger meget irriteret på mig lige nu. Gå ned og kommenter 2000 i kommentarfeltet, fordi vi jo har ramt 2000 subscribers. Tusind tak, fordi I alle sammen følger og ser med. Husk at like, subscribe og kommentere. Og så ses vi bare i næste video.